Okay, vi skal filme den her video i dag, så jeg er nødt til at putte lidt concealer på. Beauty Blender, you save me. Jeg har lavet nogle bimbofarver, jeg har lavet en vegan my vlog, jeg har lavet vinter lookbook, monotone, get ready with me. Hvad skal jeg lave i dag? Jeg laver sgu da bare en Snapchat Q&A. Hey Snap, det er egentlig vil sige, det er, at jeg laver en Snapchat Q&A. Så send en masse snap ind, snappen er åben nu. Send en masse snaps ind, så kan det være dit spørgsmål, det kommer med direkte på my story. Hej alle sammen, og velkommen til den her video her, og velkommen til 6. decembers afsnit. Dagens afsnit i dag, det kommer til at være en Snapchat Q&A, og jeg har faktisk kun 18% strøm på min telefon endnu, så jeg tænker bare, at den her Snapchat Q&A, den går bare i gang nu, og så stopper vi, når det er, at min telefon går død, fordi ellers ved jeg ikke helt, hvad jeg skal gøre. Jeg vil egentlig lige sige en ting, inden vi lige starter det her ud, fordi at min telefon kan godt lige holde sig lige lidt, ikke? Jeg har fået nye kameraer, som I måske skal se på kvaliteten og sådan ting. Jeg har også fået de her softboxes, som jeg har haft i et stykke tid nu. Jeg har haft dem siden min julekalender startede i hvert fald. Jeg har fået et nyt kamera, det er mit Canon EOS 70D. Jeg skulle lige se, hvad det var for det. Før havde jeg et 650D. Det er den her lille fine fætter her, som ser sådan her ud, og det ser egentlig præcis sådan her ud. Det her 70D er bare en lille smule større end hvad det her kamera har der, men det her kamera er jo også et pissegodt kamera, et begynderkamera, kan man sige. Det er sådan med Canon, at jo mindre tal man får, jo mere professionelt bliver det. Så for eksempel 650D er sådan den, der er tredje mest professionel, så er der 1000D, som den fjerde, og så er der den med to tal nu, som er 70D, som jeg har. Den bliver så mere professionel, så når man kommer ned til den, hvor der kun er et 5D-kamera, det er sådan totalt fotograf-professionelagtigt noget, ikke? Så det her, det er rigtig nice. Jeg købte det her Canon EOS 70D-kamera til Black Friday, hvor der var tilbud på det, så jeg fik mega meget tilbud, eller sådan 20% på det. Som måske så i min 2. decembers video der, og det er først lige kommet her med posten her for et par dage siden. Nej, i går kom det med posten, så jeg har først lige fået det, så jeg har ikke haft mulighed for at filme med det endnu. Der er autofokus på. Det er fucking fedt. Jeg behøver ikke engang gøre noget. Jeg behøver ikke gøre noget. Den fokuserer bare på mig, det er fandme fedt. Men nok snak om mit lille bitte kamera her, så tænker jeg bare, at vi skal så komme i gang med den her Snapchat Q&A, fordi jeg har fået sygt mange snaps, as you can see. It's going down. Og første snap er fra Tilde underscore SI, og hun skriver: går du stadig på efterskole? PS, elsker dig. Love you too. Nej, jeg går ikke på efterskole mere. Der har været meget forvirring omkring det her faktisk, fordi at jeg lavede en livestream nede på min efterskole af, hvor det var, at jeg ligesom sad i lokale sammen med alle de nye elever, som altså min efterskole hedder Randers, min efterskole hedder SMS-E nu. Så jeg er jo stadig på efterskole, så jeg stoppede 2.10. klasse, fik den eksamen og farvel og bye, og sådan kan jeg starte på HF til sommerferien. Men det der så skete, er, at jeg kan huske min film- og tv-lærer, som var det linje, for jeg havde han sagde til mig, sådan, inden jeg stoppede, at han godt kunne tænke sig at lave det her YouTube-valgfag, som sådan et valgfag, man kan vælge, hvis man har 10. klasse, hvor det er, at man så kan vælge de her valgfag her, for man får nogle ekstra timer og sådan noget, fordi det skal man have, fordi man har virkelig lidt timer som en 10. klasse. Og det der så sker, det er, at han faktisk stopper og ikke når at få lavet det her, for han ville have, at jeg skulle hjælpe ham med det og sådan nogle ting. Kom ned nogle gange og sådan noget. Lige pludselig ringer, hvad hedder det, en af mine yndlingslærere nede på skolen af, Marianne, og siger: hey Anna, vi tænker på, om du ikke godt kunne tænke dig at komme ned og undervise i YouTube-valgfag. Så var jeg sådan: hvad, skal jeg være lærer nu? Skal jeg sidde og lære folk ting? Men så var jeg sådan: okay, fint nok, jeg har jo egentlig godt, altså det kan jeg jo godt. Så tænkte jeg bare: jo, det kunne sgu da være pisse fedt og sådan noget, at komme ned på efterskolen, det er jo bare fedt. Altså, det er jo et sted, man savner sygt meget, og jeg savner det stadigvæk helt meget. Næste spørgsmål er fra Alberte B. Jul, og hun skriver: hvor mange år er du? Jeg er 16 år og fylder 17 år her om, det må så være 6 dage, fordi det er den 12. december, så det er mega dejligt. Har du sådan stadig kontakt med dem, eller er det sådan, du er helt sådan? Hun spurgte, om jeg havde stadig havde kontakt med mine gamle efterskolevenner, hvis jeg bare ikke kunne høre, hvad hun sagde. Hvad hedder det? Og ja, det har jeg faktisk lige her i weekenden her den 2. december, hvor jeg var til noget sådan, ikke sådan noget gamle elevfest. Det var meningen, vi skulle have haft det, men det blev aflyst sådan noget. Det skal vi have i januar. Så var jeg faktisk, så var det sådan en fest sådan med sådan hele den gruppe, som jeg sådan snakkede godt med. Og vi holdt sådan en fest hjemme hos en, der hedder Jonas. Og der var vi sådan alle sammen samlet, og det var fucking hyggeligt. Og inden det, så var jeg sådan sammen med alle de piger, som vi snakkede sådan godt med. Vi manglede dårlige par stykker, vi manglede sygt meget Line og min roomie, hun var der desværre ikke, og vi manglede også nogle andre stykker og sådan noget, så det var lidt nederen. Så jeg har stadig kontakt til mine efterskolevenner, men jeg tror, det er meget sådan hip som hop. Jeg tror, sådan, der er nogen, der er de venner, som jeg snakkede meget med, der bare sådan sagt: fuck, jeg gider ikke snakke mere med Rens, det er ude af mit liv, og efterskole, det er ude af mit liv, og jeg gider ikke have kontakt mere med, jeg vil have nogle nye venner, og så snakker man bare ikke mere med mere. Jeg gider sgu ikke stå og være sådan: ah, okay, fint nok, jeg vil gerne med dine venner og stå og kæmpe for det, når de ikke engang gider mig. Hej Anna. Først og fremmest vil jeg sige, at jeg elsker virkelig din video, og du er mega god YouTuber. Og mit spørgsmål er, om du nogensinde savner at gå i gymnasiet? Det er faktisk et virkelig godt spørgsmål, og tusind tak for dine søde ord. Det, jeg savner i gymnasiet, det er, at have nogle venner, man kan stå op til hver dag og se hver dag. Jeg savner skide meget Silje, Siri, Carla og Clara. Men altså, det, jeg savner allermest ved gymnasiet, det er altså det her med at have nogle venner og være sammen hver dag. Men det, jeg tror faktisk, det er det eneste sammen i gymnasiet, fordi jeg kunne virkelig ikke lide, at jeg brød mig overhovedet ikke om det. Den eneste fede ting var også, at jeg var i Odense hver dag.
Men altså, i princippet kunne jeg sagtens godt tage toget ind til Odense hver dag nu, hvis det var det, jeg ville. Altså, næste spørgsmål er fra super_Emma. Hun skriver, hvordan er det at være medlem af Splay? Jeg elsker dig i dine videoer. Jeg elsker også dig. Jeg er altså ikke medlem af Splay. Jeg har aldrig nogen smag medlem af Splay, og kommer nok heller ikke til at være det. Fordi lige pc er jeg medlem af noget, der hedder Blush, som jeg er sygt glad for. Det er et netværk, som Camilla Frederikke, Astrid Olsen og Emilie Britting også, hun er med. Også er med i, og det er sygt fedt, og vi har det mega godt sammen. Og vi har verdens bedste manager, Mads, så det er jo bare skide godt. Det er ikke fordi, jeg sidder her og siger, at Splay er noget værre lort, fordi det er det jo ikke. Det er bare ikke lige det, jeg skal være med. Jeg vil hellere være med i Blush, fordi der er nogle mennesker, som jeg holder rigtig meget af der. Det er det bedste netværk for mig, synes jeg bare. Næste spørgsmål er fra Nelle 2001. Jeg vil egentlig bare høre, om det, sådan, om det var blevet nemmere for dig at overskue alle dit YouTube og din bog, efter du stoppede med at gå på gymnasiet, om dit humør er blevet bedre. Det var ret sødt spørgsmål faktisk. Det er blevet meget nemmere også at have min bog og sådan nogle ting, fordi nu skal jeg ud til nogle events med mine bøger her. Min bog her også i løbet af 2017 og sådan nogle ting. Det er ikke lige noget, jeg kan fortælle om endnu, desværre. Men der kommer til at ske sygt mange sjove ting. Bogsigneringer kommer der forhåbentlig også flere. Jeg har i hvert fald spurgt om flere, og vi er i gang med at planlægge flere også. Jeg har spurgt om flere af de steder, sådan, hvor I har efterspurgt dem, så det ikke bare bliver sådan nogle mega irriterende steder, hvor folk bare ikke kan komme, og man står bare der sådan, hej. Men det er blevet meget nemmere for mig at overskue. Jeg er blevet meget glad som person, og det er altså ikke kun mig, der siger, at jeg er blevet glad som person. Det er sådan alle sådan, wow, Anna, du er bare mega glad. Så fordi før, der var jeg bare sådan, fuck, jeg hader alting og sådan noget. Og nu er det bare blevet mere sådan, at jeg er bare sådan en bedre udgave af mig selv, hvis man kan sige det sådan. Hej, Anna, jeg er kæmpe fan af dig, du er mega god YouTuber, og ja, hvis jeg kommer ind, så video. Jeg var lidt flyttet til sådan ting, jeg har gået i skolen. Tusind tak for dine søde ord, og jeg vil helt klart sige, at den bedste oplevelse på min efterskole, det må have været vores rejser, og bare de generelle venner, man fik på efterskolen. Det forhold, man får, det var værelser, roomie og sådan nogle ting, altså det var jeg virkelig glad for, men helt klart også rejserne, fordi jeg husker vores tur i Tjekkiet til starten af året, det var sådan det, der bragte os alle sammen sammen, og så vores Berlin-tur sidst på året, det var sådan den, der var sådan, vi er alle sammen ked af det år, vi skal væk fra hinanden-agtigt, så det er virkelig hyggeligt sådan noget. Jeg elsker de der hjortefiler. Fuck, det er cute. Jeg laver helt klart en gørte klar med mig til juleaften 2016, ja. Og altså, grunden til, at jeg droppede ud af gymnasiet, den fortalte jeg ligesom i en, hvorfor jeg droppede ud af gymnasiet video. Men grunden var jo ligesom, at jeg ikke følte STX for mig overhovedet. Jeg kunne ikke lide det. Jeg ville hellere gå på HF, for det var også min klar drøm fra start af, som jeg kan sige sådan, at jeg ville på HF, derfor jeg er 210. klasse, for man skal have en 10. klasse for at kunne på HF. Jeg bare ikke følte mig tilpas overhovedet. Jeg synes bare, at det var bare ikke rigtig noget ved, jeg kunne lide. Og jeg synes bare ikke, det var mig. Jeg ville hellere lave YouTube, og jeg stod op klokken fucking 5:30 hver morgen, kvart i 6 hver morgen for at tage en bus. Og det var ikke til at magt overhovedet. Altså, jeg ved, der er super mange af jer, der har skrevet til mig, at vi står altså op endnu tydeligere, end du gør, og sådan nogle ting. Og altså, kæmpe respekt til jer, der gør det og kan gøre det, men det kan jeg ikke, for jeg er bare ikke sådan et menneske, der kan stå så tidligt. Det kan jeg simpelthen ikke. Hvis jeg virkelig gerne ville, så kunne jeg sikkert godt, men jeg ville det åbenbart bare ikke nok. Fuck, hvor nuttet. Jeg elsker den der jord. Jeg elsker den seriøst. Min største julegave ønske, det er, hvad er det? En iMac, tror jeg. Jeg kunne sygt godt tænke mig en iMac, og så har jeg også sådan make-up ønsker med, jeg ønsker mig sådan en Urban Decay's Ultimate Naked Basics, eller hvad den hedder. Det var en af de spørgsmål, der var. Min telefon er også gået død nu, så jeg tænker bare, at vi stopper videoen nu. Så er der jo ikke særlig meget andet tilbage end at sige, at jeg håber, I får en mega god jul, og så ses vi bare i morgen til det næste afsnit. Hej hej!